jeg løftede Det kan han bruge, når han ikke kan hjælpe, for jeg simpelthen bare sagt. Ja, nej, det kan jeg ikke bruge. Jeg kan ikke bruge sådan noget maske. Jeg har en maske på længe, så kan jeg ikke bruge med en maske. Nå, har du en maske på? Jeg kan ikke se det. Vil du have gurksalat, så tager den af. Sig det. Vil du have gurksalat? Det er det, jeg har fået. Der kommer også smør hen, det er jeg sikker på, hvorfra han sender videre. Anja, du skal holde med det her for mig. Det skulle jeg måske. Han ringede til hjemme. Ja. Er det æbleduft nu? Nej, det er hjemme. Du har skrevet på æbleduft sammen med. Nej, det er faktisk forleden. Skal komme smør på? Og var det ikke gæster? Nej, det er alene med deres hund. Venter, eller? Ja. Det kan da komme herud, så. Nej, men det vil de ikke. De vil hjemme sig. Nej, det vil de ikke. Og vi fik hver 2 hunde her. Og det løgner. Skal vi tage en mere? Ja, den skal stå her, for jeg fik ikke noget. Nå, det var ikke Du noget. skal heller ikke få noget af hjælp. Det er kun for piger, det der. Nej, det er godt for drenge. Det er godt for drenge. Så er der bil. Nu går det en fus. Det er en fugl, så. Det kommer ikke længere. Det kan godt give det. Du rammer den ikke. Nu er den. Ja, så. Den vil ikke. Kunne du åbne lige døren, så fyrer han lige et eller andet. For satan. Skød, ja. Ikke til vej med nu. Nej, der er ikke. Du er ikke ud om gang. Og lave buler i gang. Hvad se, hvad der lige der er i? Prøv at tænde det. Nej, du går ikke. Så er den sidste. Så er den sidste. Så gælder der heroppe. Så. Prøv at se, om der kan skyde lampen ned. Nej. Kan du se noget? Det kan du se. Bliver det, når du står REC, så op eller slår ind? Nej, det er godt, det var. Så optag. Det er recording. Record. Og når du taler, så kommer det hele jo ind på båndet. Ja, ja. Lige ved siden af mikrofonen, det er tydeligt. Nej, det kan også være både. Ja. Ja, lidt skal du nok få lov at tage. Lidt senere. Skal vi sige det? Der var nogle film, vi så i sommer, hvor der var en der. Det var en dansk film. Nej, det var den der Kærlighedens pris af Niels Mænd. Og der sagde han, alt mit jordareal, det er 44 kvadratmeter.
Elisabeth, den skal vi smage. Altså, hold da op, og den er også fra den. Jamen, altså, ved du hvad? Altså, det her, det er det, man forstår ved en virkelig fin og god Det er og selvfølgelig vildt. og det er en sang om lov, kretron. Jamen, for satan. Hvad skal Den der? vi fik Ja, nu. der kan man ikke komme til at vente den her. Den vi fik nu. Hvor er det hele dag? Bourgogne, den er nok. Jeg synes du, det var god. Så det er millioner. Og den der, Nu det fik er jeg sgu kun det et halvt glas. er jo den her, vi har. Men det var Det er sgu da ikke for mig, Elisabeth. Det var 89. Det er sgu da ikke for mig. Det var god. Det er de her pisse gode. Kan du ikke se den der, det er Ved du hvad? Alt hvad du siger, det går på det. Nej, det gør det ikke. Jeg har slet ikke hørt det. Det gør den jo ikke. Vi tager lyden med. Det var det, han sagde, pisse. Men det kan du ikke se, det gør det. Nytårsaften. det har jeg også lige gjort. Ikke så? Ja, det er fordi, Kan I ikke? Kig lige her, hvad der står der. Kan du se? Der står sgu den her. Jeg kan godt lide rydde af, men jeg du bliver ved. Skål. Klokken er godt. Og dronningen har taget klokken 7:30. Og kæft, det bliver godt. Faktisk har jeg det. Det er vores fest. For Ja, det er med det Så er det program. Ja, det er så. Jamen, jeg skal køre hjem. du skal tage håndtaget. Håndtaget. Jamen, Det er sgu ikke jeg det, har vi to sender op, den så. slags hjemme. Du skal ikke til. Jeg skal køre hjem. Hej. Jeg skal køre hjem. Da, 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 da. Og så kommer det der. Så op med den der her. Den dyr, vi har givet far. Gud fader, far, men han kan slet ikke komme over morgenen. Men jeg kan også, jeg brugte hele dagen på at lave nogle gode fløde. Ja, det snakker så godt. Kom fløs, kom fløs. Kom fløs, Der er kom noget der, fløs. hvis du har brugt hele dagen, det må jeg nok sige. Men det er en af de historier. Og nu ikke lavet Vi vil lige have en kniv med over, så vi kan få det der. Mor, zoom ind på det her. Zoom ind på det her smarte. Hvad siger du så? Gå op og ned. Mary, boy, child, Jesus Christ, who knows that we must go. Listen, the angels sing, and you respond today. And then we live evermore, because at Christmas Day, at this time One shepherd walks with flocks by night, then see a bright new shining star. And then you quiet sea. The music seems to come from afar. listen to the angels sing, and you respond to them. And then we live forevermore, because of Christmas Day. Er det nogen, der må spise? Godt. Ja. Du er meget kreativ. Ja, jeg kan ikke noget. Den gang jeg kom til eksamen i realklassen, Der var opgaven anderledes. nej, det var slet ikke det. Men der var 2 opgaver, der startede ens, og så begyndte jeg jo heldigvis på den forkerte. Altså, du hørte, de startede ens, og så begyndte jeg på den forkerte. Jamen, sådan kan det da gå. Det kan det.
Skål. Jeg tror, Altså Jesper, hvad det er, I har det, som du har. Der løber du ikke risiko. Du skal bare spare igen, Jesper. Der er kun én ting at gøre, og hurtigst muligt. Skål. Skål. Ja, Jesper, jeg kan fandme godt lide det. Det kan jeg godt. det er jo det her gift. Det er ikke noget med det at gøre. Nej, fordi du skulle dig. Og jeg kan sådan, altså jeg kan se mange ting af mig selv som ung i dig. Og derfor, det er sgu ikke så vanskeligt at opfatte. Det er jeg sgu. Jamen altså, han har sgu da også sin særlighed. Det har han sgu da. Ikke? Det må være. Og vildt, ja, så siger vi det. Okay, jeg kender ordlængerne var unge. Jeg kan godt sige, hvad jeg tænker. Du vil simpelthen ikke tro, at jeg kunne være så hissig som jeg kunne. Jeg var... Nå, det har vi sgu oplevet. Ja, det har vi oplevet. Men ikke så slemt som dengang. Nej. Og det jeg så kan huske, der kunne irritere mig værst af alt. Det var når vi i et helt, altså hvad skal man sige, et helt drengeliv havde spillet fodbold sammen. Og jeg vidste, hvad de kunne. Så kom vi en gang imellem ud til en kamp, og så gav de andre ikke. Hold kæft, hvor det kunne irritere mig. Jeg kunne fandme gå hen og pakke dem. Og så blev jeg så trodsig, og så gik det ud over modstanderen, og det var faktisk forkert. For det havde burde gå ud over medspillerne, for de var dem, der var nogle sløvplader. Jamen Ole, jeg har hørt det der med, at hver gang du egentlig havde fældet dig, så skal man lægge det igen, og det er lige på dommer, så det var jo bag. Har du spillet en dag? Har du spillet en hel kamp, uden du spiller? Jesper? Nej, jo, det har jeg spillet mange af. Men Jesper, jeg kan sådan huske den bedste kamp. Der spillede vi en gang i Tøjbjerg mod altså hvad skal man sige, det var serie 1 eller sådan noget i Tøjbjerg. Og der var sådan, jeg havde lavet 2 mål. Så kom stopperen hen til mig og sagde, jeg skal fandme give dig alle tiders, tur. Og jeg holdt selvfølgelig øje med ham, for jeg vidste jo godt, at det skulle nok passe. Så sker der følgende. Nu skulle du lige, det var efterår, og det var pisse regnvejr, og så nogle gammeldags baner på fod. Det var simpelthen, at det, altså foran målet, der var et stort, mudderpøl. Og så får vi tilkæmpet os et hjørnespark. Og så går det op, og jeg holdt kun øje med ham stopperen. Og så sker der kun det, at han holder øje med mig. Så springer jeg op til det her og lægger ned i målet. Og samtidig med, at han gør det, så hopper jeg så meget højere, end han nogensinde havde drømt om, at man kunne hoppe. Så jeg endte ned på skulderen af ham, samtidig med, at han løb alt det, han kunne for at vælte mig. Altså det var det, han var ude på. Men se, jeg rammer ham på skulderen, og så kan du godt forstå, når han pludselig får en på skulderen. Så var det ikke det, så faldt han forover. Og så sad jeg på skulderen, så kunne jeg med den kæmpe vandpøl med hovedet der. Det kan godt sige dig, dengang han kom op, der kunne jeg stadigvæk være grine. Så sagde jeg, nå, fik du givet mig en tur, så er jeg sgu lige ved at stå mig lige på kæleren. Hvis vi skal blive sådan en rigtig fodboldhistorie. Vi har været ude at spille på sådan en rigtig sjældent måde. Kan I ikke se Ole hængende? Jamen altså, jeg sagde simpelthen så med ryggen ned og med benene op, lige på skulderen af ham, og han ville vælte mig, og så mister han balancen, og så kuger han på maven og hovedet, og ned i lortet, og jeg ser lidt om for ham. Det er sjovt. Nej, for fanden. Så hver gang jeg rejser op, så siger nå, fik du givet mig en tur? Jeg kan sige, at den bedste fodboldkamp af Jesper i nogensinde at spille. Det var af en eller anden grund, så kom vi faktisk, vi spillede om året, hver eneste år, der spillede vi det her i årsklubben. Det var noget, man havde i gamle dage. Og der skulle du så ligesom forstå, at AGF og AIA, de her første divisionshold, eller hvad her det, som man nu kalder det, Superliga. Der var sgu ikke anden hold. Nej, man kan man sammenligne med Superliga. Anden hold, det skulle du forstå. Halvdelen af dem, de havde jo spillet mere eller mindre på første hold
begge steder i AEA og AA. Og der går vi igennem, og så spiller vi, går vi igennem turneringen og kommer faktisk i semifinalen mod AEA's anden hold. Og der er en af de bedste spillere på AEA's fodboldhold, han hed Gammelgaard. Og da vi havde spillet 20 minutter, der havde jeg lavet 4 mål. Hele flugtet i kassen. Og så kommer ham, jeg kan se ham for mig nu. Ham Gammelgaard, det var sådan, han er en tæt type, sådan en rigtig bak-type. Der kiggede han mig i dybt op. Nå, du styrer nok med venstre. Du får aldrig lov at lave et mål mere. Han kunne simpelthen, du ved godt, altså han kunne shine mig af sådan. Han var vant til at spille på første hold og dække af på det. Skrine af, hedder det. Ja, det kunne han sgu. Han kunne skrine af mig.